Det, der skulle foregå på Daytona, det var Ferrari Mondiale Finale, som er Ferraris årsfest, kan man kalde det, årsløb. Det er deres største arrangement, de laver. Der er så mange Ferrari'er, som de kan finde på et daværende sted. Og de har deres forskellige klasser. Der er både Formel 1, hvor kunder de køber gamle og brugte Formel 1-biler, og som de får lov til at ligge og træne i. Der er nogle specielle Ferrari'er. Der er almindelige Ferrari'er, som er bygget lidt om. Og så er der de her Ferrari Challenge-biler, som er en gadebil, der er bygget lidt om til en racerbil. Der er rigtig meget race derovre, og sindssygt mange Ferrari'er. De slog verdensrekorden med flest Ferrari'er på et sted. De nåede næsten 1000 biler rundt på Daytona-banen på samme tidspunkt. Og det var fantastisk at se. Jeg var så heldig over på Daytona og også selv få muligheden for at køre 4 omgange i sådan en Ferrari Challenge. Og det var grundet en kører, som havde brug for at slappe lidt mere af i kroppen og nakken, fordi at den her bane, den er anderledes end de europæiske baner. Der er meget mere hældning på banen, fordi at det er de her NASCAR-baner, der kører man en del af den her Daytona-bane på. Så det trak meget i hans nakke, så han skulle lige holde en lille pause. Og så spurgte de så, om jeg havde lyst til at køre 4 omgange, og det sagde jeg selvfølgelig ja til. Og det var jo fantastisk for det første at bare prøve den her bane og krydse den af, for det er jo en af de fede baner at kunne skrive på sit CV, man har kørt på. Og det endte heldigvis også godt, og jeg var rigtig hurtigt derovre. Og endnu mere erfaring til min kører, jeg kunne dele med ham. Så det var rigtig positivt. Jamen, den sidste dag, der var der show, og det var både deres GT-teams, deres Formel 1-teams, som var at lave de her demonstrationer, hvor Formel 1-kørerne, de kører en runde, og så kører de skiftesvist i pit, kan man kalde det, for at skifte hjulene og sætter i gang. Dog vil de ikke lave lige så meget hjulspænd i virkeligheden, som de gjorde der, men det var sådan en illustration, hvor de virkelig kunne give publikum det, de gerne vil have, og heldigvis, vil jeg sige, så var det en Formel 1'er fra 2009, både Kimi Räikkönen og Vettel kørte i, så der var noget lyd i dem. Så det var en gave for ens øre. Jeg havde også muligheden for at overvære en aktion, som Ferrari de havde lavet. De satte både Vettels og Räikkönens Formel 1-køredragter til aktion. Men den store ting, og som den tredje og sidste ting, det var en LaFerrari nummer 500, de havde gået ud med fra start af, at de kun ville lave 499. Men på grund af det her jordskælv, der ramte Italien her tidligere på året, der valgte de at bygge en bil nummer 500, og sælge den på auktion, og alle pengene ville derfor gå til jordskælvsofrene i Italien. Så det var en sindssygt flot gestus fra Ferraris side af, og også køberen og køberne, kan man jo kalde dem, der bød hinanden op. Det sætter livet lidt i perspektiv, at man kan godt hjælpe hinanden, selvom man gerne selv vil vinde. Følg med næste gang, hvor det kommer til at handle om mit sponsorevent op på Formel Automobil, dansk Ferrari og Maserati importør, hvor jeg havde inviteret mine nuværende og mine kommende og mine daværende sponsorer som tak for alt det, de har gjort for mig. Så følg med her, og selvfølgelig like og del alt
for vores sociale medier. Se siderne her.